Altså, mit navn er Nikolaj. Jeg er træner i Dansk Golf Akademi, og i dag står jeg ned i Golf i Lunden, som er et super dejligt træningsområde, der ligger lige midten af Charlotte Lund Travbane. Og jeg kan godt tænke mig at fortælle dig lidt om, hvad en god pottebevægelse egentlig er. Jeg hører ret mange, der har den overbevisning, at når man potter, så skal potteren svinge i en fuldstændig lige bane tilbage og i en lige bane fremad. Og hvis man kigger på rigtig mange i det bedste verden, så er det bare ikke det, der sker. I og med, at overkroppen ligesom står i en foroverbøjet vinkel, på grund af den vinkel, den er tiltet. Og hvis vi gerne vil have, at det mere er, hvad kan man sige, knoglerne, som egentlig bare roterer rundt om hinanden, i stedet for, at vi skal ind og manipulere noget med musklerne, så bliver det altså en lille bue, hvor køllen svinger lidt indad i tilbagesvinget, og den svinger også lidt indad i gennemsvinget. Det er enormt svært at skulle muskelmanipulere med potteren for at få en lige bane tilbage og fremad. Og derfor så må vi altså meget gerne tænke i en lille bue, der går indad tilbage, og en lille bue, der går indad fremad. Man kan sige, at mængden af bue kan være forskellig fra spiller til spiller. Der er nogen, der har meget stor bue, og der er nogen, der kun har en mindre bue. Men vi ser altså alle de dygtige potter, at de har en lille bue i deres sving. Så pas på med at tænke lige frem og tilbage. Tænk det som en lille bitte bue. Det er sådan, vi ser de bedste i verden gør det. Rigtig god fornøjelse med træningen.